konkurrence på programmet. Tror du så, at det er meningen, du skal stille i kælderen? Jeg er så pisse, hamrende skuffet. Jeg er ikke sur. Jeg er skuffet. Jeg har ikke kun svigtet mig. Jeg har ikke kun svigtet Jyske Dragonregiment. Jeg har forsømt deres pligt over for de danske forskere. Tiden er derimod sådan, det kan ikke nå at skifte. Vi er nødt til at gøre det i kælderen. Se. Tak, værsgo at sætte i gang. Ja, okay, det er det.
2, sving ind, venstre. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Tredje deling er for rå. Det var kun med basis på. Højre arm. Under på flade. Fortsæt. Tag det til højre. Ret. Se. Ud. Tak. Mikrofonen er væk. Tag det til højre. Jeg har set meget eksercits i mine dage. Nu er det nye. Som befalingsmand er det aldrig rart, når en soldater tager kommandoen. Men vi er også glade for et dansk forsvar, at vi har soldater, der kan tænke selv. Og det er selvfølgelig også bevist her. Jeg kan selvfølgelig ikke afvise, at man har fået lidt hints til det fra. Noget af det har jeg jo hørt før, så må ikke I har det. Jeg synes, det var meget fint, meget opfindsomt. Det sætter lidt favorit på det hele. Så jeg vil også have at sige godt gået. Jeg skal selvfølgelig lige bruge lidt tid til at